Jamen, velkommen til den tredje og sidste video i Kehl-partiet her, hvor vi ligesom har gjort vores 4 scener klar. Vi har lagt vores tømmer ud, og vi har gemt vores tegning. Så det er det sidste, vi skal gøre her. For at komme over i layout, til tryk på File heroppe, og så bare tryk på Send to Layout. Og ja, som altid er det lidt tungt, at det er et andet program, der skal startes op. Men så snart det er gjort, så hopper vi herned og trykker på A3 Landscape, det er den her vinder, som er helt blank, og trykker på Open. Og så har han ligesom taget det sidste billede med, som vi har gemt, altså den sidste scene, som var vores 3D-billede. Så til at starte med, så vil jeg lige markere rammen her, og så vil jeg få det til at fylde hele papiret, så vi kan få det hele med. Således. Og så dobbeltklikker for at komme ind i billedet, og der shift nede, så det ligesom kan panorere, og få hele mit billede med på en gang. Sådan der. Og så trykker vi siden af igen, og så har han ligesom låst billedet. Og så for at undgå, at I ikke kan finde rundt i jeres alle-sammens udprint, hvis I printer ud flere på en gang, så er det altså en god idé lige at trykke på tekst her en gang. Skriv hvad det er, I har gang i. I det her tilfælde var det et 3D-billede. Og hernede, ja, så skriver man navn. Således. Fordi så har vi ligesom det på plads. Når det så er gjort, så hernede i Pages, så trykker jeg på Duplicate Pages, altså den der ligger i midten. Og så ser det ikke ud som om der er sket noget, men den har simpelthen bare taget en kopi af det vi lige har haft gang i. Så nu markerer jeg rammen her. Og så hopper jeg over min sketchermodel. Og så netop her ved Scenes kan jeg gå ned, og så kan jeg vælge mit overblik. Og så dobbeltklikker jeg igen. Og så scroller jeg en lille smule ud, holder shift ned, og flytter mit billede, så det ser nogenlunde ud til at sidde i midten der. Og så går jeg simpelthen op og ændrer min tekst, og skriver til, at det skal være et overblik. Fordi så har jeg stadigvæk mit navn hængende hernede i bunden, som det skal være. Så markerer jeg rammen igen. Og inden jeg gør det, så siger vi Duplicate Pages, markerer min ramme, og går ned og skifter til min Kehl. Og så har jeg fået min Kehl med herinde. Men den skal vi huske, den skal printes ud en til en, for at kunne opsnøre efter den. Så vi trykker på Full Size her, en til en. Altså dobbeltklikker for at komme ind i billedet, holder shift nede, og så flytter jeg simpelthen min Kehl op, indtil jeg rammer mit kippunkt heroppe. Og så trykker jeg ved siden af, når jeg er tilfreds, og går herop og skriver, at det skal være mit Kehl kip. Så er det samme procedure igen, simpelthen gå ned og trykke på Duplicate, markere rammen, dobbeltklik, holder shift nede, og så rykker jeg ind til jeg ligesom har min Kehl. Og så skriver det så skal være mit anslag. 1 eksempelvis. Duplicate igen. Kan jeg ramme. Dobbeltklik. Og shift ned. Og så rykker jeg simpelthen billedet her. Trykker ved siden af. Og nu skal jeg lige have markeret den her gang. Anslag 2. Og sadel. Klikker igen ved siden af her. Duplicate. Dobbeltklik. Og shift ned. Og trykker ved siden af igen. Og så trykker jeg simpelthen herop, lige for det her slettet, hvor jeg så skriver, at det er Kehl Stern. Sådan der. Så det er bare samme procedure igen og igen. Så vi kan trykke Duplicate. Markerer rammen. Og går op og tager vores spærreskifter. Ind og sætte det i en til en igen. Sådan der. Og så dobbeltklikker jeg og shift ned. Og ligesom rykker det op til toppen her igen. Hvor vi har vores kip bespærret. Så der skriver jeg bare, at det er spærr kip. Tryk på siden af. Og duplicate. Markerer rammen. Dobbeltklik. Shift ned.
Og så snart jeg har fået det skiftet her, så går jeg op og skriver, at det er mit spærreskifte. 1 og sådan der. Så kan jeg duplikere det igen. Markere rammen. Dobbeltklik. Og shift ned. Og trykker ved siden af her. Og nu kan jeg så se, at jeg mangler faktisk en streg her igennem her, så den kan jeg faktisk godt vælge at tegne. Og der fanger den sådan rimelig godt, at man vil gerne tegne ud den streg. Sådan der. Og skriver, at det skal være mit værtskifte 2 og sadel. Sådan der. Og skulle det ske, at man ikke kan ramme den her, så kan jeg faktisk gå ind og slette den igen. Så hoppe tilbage i mit billede, tryk på mit spærreskifte, så jeg kommer tilbage i det her billede herover. Forlæng den streg her, så I kan se, at den bliver lysrød igen. Og så kan jeg gå ind og sige save. Hop over i min SketchUp. Så kan jeg markere rammen, og så højre klik på selve rammen her. Og så kan jeg ned og sige update, model reference. Og så kan jeg se, så kommer stregen med det samme her igen. Så på den måde er det egentlig fedt nok, at de snakker sammen i programmer. Men det kræver, at det begge er åbent på en gang. Den anden del, der er i det her, det er, at det kan være rimelig svært at se, hvad der er sadelhak og hvad der er skifte. Men selve sadelhakket, det starter på underkanten, og ind til 3/5 og ud på underkanten igen. Så her der kan jeg faktisk se, at de to nederste her, det er noget med mit sadelhak at gøre. Så jeg kunne for eksempel bare vælge at lige skrive stort S i hvert punkt af min sadelhak. Så burde jeg ikke være i tvivl om, at det her er mit sadelhak, og det andet her det er mit skift. Og man kan se, at de har skrevet lidt for roligt heroppe. Sådan der. Så er der sådan set styr på de streger, specielt hvis jeg står i en presset situation og er nede i værkstedet. Så det er meget fedt at lige have styr på, hvad der har været i hvert fald. Når det er gjort, så går jeg over igen, trykker duplicate, markerer rammen, dobbeltklik, holder shift ned, og til sidst får standen ned her. Og så skal vi lige huske at slette de der streger her, som var med til mit sadel, men ikke skal med på den her. Og selvfølgelig de ændrene herop, til at det bliver til spærr stern. Sådan der. Det næste ting, som er meget rar, det er, hvis vi lige går herop, så kan jeg simpelthen starte med min page 1, og så kan jeg sige rename, og skrive, at det skal være et 3D. Fordi hvis jeg skal ind og redigere og finde ud af alle de her punkter igen, så kan det være svært at finde. Så derfor kan det være en god idé at give alle sammen nogle navne. Sådan der. Page 3, det var så Kjeld Kip. Page 4, det var så Kjeld Anslag 1. Det var så Kjeld Anslag 2 og sådan. Og her igen, der vil vi nok måske komme til at forvirre os selv, hvor vi kan se det midterste her, i forhold til de andre to punkter, ligesom hænger sammen på affasning hernede. At det har noget med selve sadelhak at gøre, og så også den her overkant rem her. Så hvis vi går ind og peger på den her, siger det anslag. Vi kan klikke hernede, så det er anslag. Anslag 2. Jeg skal gå ned og simpelthen bare se Ctrl V, og så burde jeg bare kunne flytte den, så snart jeg har fundet pilen. Sådan der. Og sætte det her op. Så er det ligesom meget styr på, at det er de her to, jeg vil have fat i her. Så der ligger en ordentlig midt af stregen, så er der slet ikke nogen tvivl. Og så er det simpelthen bare fortsætte dernede af.
sige, at det er der min Kiel Stern. Sådan der. Og det var så spær kip. Det var så skifte 1. Skifte 2. Og sadel. Og spær stærk. Sådan der. Fordi nu har jeg simpelthen taget alle mine billeder her, og jeg har endda givet nogle ekstra fif, når jeg kom ned i værkstedet til ligesom at kunne strege op, uden at forvirre mig selv mere end at forvirre mig selv i hvert fald. Så til at have styr på jeres billeder herude, og specielt jeg streger henne, specielt hvis det ligger tæt ovenpå eller tæt på hinanden, så I kan i ro og mag simpelthen bare gå ind og definere det, uden at skulle være i tvivl om hvad der er hvad. Så det vil sige, at når vi så har alle vores scener klar, eller alle vores pages herude, som I kan se her, så er det simpelthen bare at printe ud, og der trykker jeg jo simpelthen bare på Ctrl P, og så vælger den så den printer, som der nu er nærmest inde på jeres computer. Men det man lige skal lægge mærke til, det er, at inden at vi gør det her, så skal vi lige trykke på indstillinger. Fordi for det første, så er den taget i A4. For det andet, så har den typisk taget, altså hvor den vil udskrive på begge sider. Og det gider det ikke. Så derfor skal vi lige op og trykke på et side, ned og trykke på A3. Og trykke på, at det skal være liggende i det her tilfælde. Og trykke på OK. Og så er jeg simpelthen klar til at udskrive, så jeg trykker anvend, og så udskrive, så snart det sidder ved en printer, som man nu har ret til at bruge. Det var simpelthen alt for den her Kiels opsnakken. Så endnu en gang, held og lykke med det.